Skal vi til Munkholm Zoologisk Have på Djursland, hvor et noget usædvanligt dyr i går for første gang forlod sin mors pung. På græsset i Munkholm Zoo springer kænguruerne rundt, som de plejer. Og torsdag kom så endnu et af de i forvejen for breddegraden ganske usædvanlige dyr til flokken. Men det viste sig snart at blive betydeligt mere usædvanligt, for der var nemlig tale om en albino, der var kommet. Og det var selvfølgelig rigtig, rigtig spændende, fordi at det er rigtig, rigtig sjældent, det sker, at der kommer albinoer. Ifølge Zoologisk Museum i København er det lidt af en sensation, for det er yderst sjældent, at der kommer albino-kænguruer til verden. Det er en genetisk fejl, der er årsagen til, at pattedyr fødes som albinoer, men man ser dem sjældent i naturen, da de mangler deres naturlige camouflage, og derfor er nemt bytte for rovdyr. Men i fangenskab er kænguruen sikker. Kænguruungen har endnu ikke fået noget navn, men det er der en helt naturlig årsag til. Jamen, vi ved ikke, hvad køn der er endnu. Fordi at hvis man begynder at gå ind og jage efter nu, så vil jeg hoppe ind i morens pung, og hun vil jo far forvirret rundt. Og det vil vi ikke gøre, for den er helt ude af pungen. Og så fanger vi en, og så skal vi også have en chipmærke eller sådan noget.